Skal jeg sige hej og velkommen? Ja. Hej og velkommen Til Beanpuzzlet. Oh shit, mate. Vælter jeg noget? Nej. Vi propper bare alle lortet i munden på samme tid. Ja. Nej, det var sjovt. Nå. Nu begynder lakrids eller stingdyrs tis. Eller det der, det sprøjter i hovedet. Stingdyrs tis, mand. 3, 2, 1. Det her, det er ikke... fuck jo, det smager dårligt. Fuck, det smager hundelort. Nej, jo. Det smager fucking dårligt. Så dårligt smager det. Jo, har du gøre en spray i munden nu? Er det lakrids, du har allerede? Nej, det smager helvede til. Det smager sgu hundelort. Det er også bare fordi, sagt lige skidt. Hvor fucking... Okay, har du slugt den? Ja. For helvede. Okay. Det næste... faktisk smager Det næste, det er... Hundemad eller chokoladebudding? Hundelort eller tyndskid. Nej, det er hundemad. Nå. Okay, 3. 3, 2, 1. Jeg får hundemad. Det var klart. Fuck! Må vi godt spytte det ud, eller hvad? Nej! Fuck, det er ulækkert. Det kan også være min smagte chokolade. Fuck, det er ulækkert. Okay. Okay, det næste, det kunne være godt. Det er baby wipes eller sperm. Ja. Det kan... Eller kokosnød. Ja. Men det smager også sperm. Ja, kokosnød smager. Ja, kokosnød. Jeg Fuck, smager dejligt. babyservietter. Det smager faktisk som det lugter. Jeg har aldrig lugtet til det. Nå. Okay, det næste, det er gammel ost. Eller... Nej, er det den? Ja, det er sgu den, der er det, ikke? Jo, det er det. Ja, eller karamelpopcorn. Fuck, hvor klamt. Jeg skal have karamelpopcorn nu, ellers bliver jeg fucking sur. Er du klar? 3, 2, 1. Jeg tør ikke på den. Yes! Karamelpopcorn. Hello. Fuck, det smager godt. Det smager fucking ulækkert. Har du smag? Nej, jeg vil fucking ikke smage. Det smager ikke fucking ost. Det smager... Jeg har smagt det før, men det smager... det er saltet. Saltet ost? Det smager sgu da fucking salt. Nu tager vi den næste. Lawn clippings, eller slået græs, eller lime. Nyslået græs, shit. Eller... Jeg tror, jo, det er en nyslået, ikke? Jo, det er nyslået. Eller lime. Og det har vi ikke. 3, 2, 1. Lime. Lime. Vent, hvad? Det smager sodavand. Sodavand. Det er græs. What? Det smager lidt af sodavand. Sådan dårlig er den heller ikke. Vil du smage? Sodavand. Den næste her. Vi smagte den her lige før, og jeg fik Berry Blue der før, så jeg håber, I kan få tandpasta nu. Jeg vil i hvert fald tandpasta igen. Okay. 3, 3, 2, 1. tandpasta. Okay, jeg fik tandpasta nu. Men det er jo ikke en dårlig tandpasta, den smager jo godt, den her. Det var den der, men den er sådan, jeg gider ikke have tandpasta, så det smager stærkt. Og så ud med den her i stedet for. Okay. Det synes jeg smager godt. Så er det... Det blæser væk. Okay, nu er det bussemand, eller Juicy Pear. Jeg må ikke se den der. Fuck, det siger vi ikke til nogen. De kunne sikkert ikke høre det. Okay, bussemand eller numse. Eller pære. Eller saftig pære. For det er fandme saft. Jeg tror, jeg er på bussemand. Det tror jeg også. Og det smager alligevel ikke så godt. Smager sgu ikke noget til bussemand. Det smager sgu da ikke bussemand. Det smager det. Nej, jeg har ikke smagt bussemand. Men jeg kan sgu da... Da jeg var lille, og jeg var ude i bussemand. Der smagte det sgu da ikke sådan her. Nej, det var mere salt, var det ikke? Det her skulle det mere salt end mine bussemand. Nu er vi nødt til... Bræk eller fersken. Vi skal fucking have fersken. Og det er fucking, vi elsker fersken. Fordi tærte. Fersken tærte. 3, 2, 1. Jeg skal ikke have bræk. Jeg er ikke tyk. Jeg kan bare smage, jeg får bræk. Nej, det var fersken.
Ej, heller jeg har fået bræk. Fuck, smager klar. Fuck, jeg elsker fersken. Tjarte. Ja. Fuck. Det smager fucking ulækkert. Den næste, den Ja, er god. Rådne æg, og det er den, jeg tror er værst. Det er i hvert fald den, jeg har set folk gå mest amok over. Eller buttered popcorn. Jeg vil have butter popcorn. Kom nu. 3, 2. Jeg har fået fucking mange dårlige, tror jeg. Jeg har fået fucking mange dårlige. Jeg tæller ikke. Yes, jeg har fået popcorn. Fuck, jeg brænder. Du for helvede. Fuck, det er ulækkert. Men buttered popcorn smager heller ikke. Jeg kan stadig smage det her klamme. Hold da lugt. Men din ånd lugter ikke. Det er ulækkert. Buttered popcorn smager faktisk heller ikke godt, synes jeg. Men det, jeg ved bare, at det er buttered popcorn. Nej, Sarko, du må ikke spise den. Den. Ja. Er du sige? Ja. For helvede. Jeg kan godt tåle det. Fuck. Okay, Kan jeg godt så tåle det er den sidste. Skriv lige i kommentarerne, om hunden kan tåle jelly beans. Så det Fuck. For helvede noget lort. Fuck. Jeg kan smage det af ost. Jeg kan smage det af fucking bræk også. Sådan. Nå. Den sidste er... Jeg kan fucking smage bræk. Okay, stinkende sokker eller tutti frutti. Og jeg håber, Hvad er tutti frutti? det er bare sådan en rigtig dejlig lækker smag. Det er sådan en sliksmag. Det har ikke nogen fucking dejlig smag. Hvis jeg forstår stinkende sokker her, ikke, så græder jeg. Tutti frutti, yes! Fuck yeah! Det smager ikke en skid. Jo, jeg fik en tutti frutti. Nu kom smagen. Det smager fandme godt, det her. Altså, jeg tror, vi skal stoppe videoen. Nu skal vi ikke? Jo, skal vi have en til? Okay, hvad for en skal vi fucking tage? Jeg vil gerne smage græs. Ja, skal vi tage den igen? Jeg kan tage græs. Ja, det. Jeg fik græs, og det så god var den fucking heller her. Og jeg vil godt have lime. Fuck, jeg fik lime. Jeg fik græs igen. Prøv lige en sidste gang. Græs. Jeg vil fucking... græs. Fucking noget lort. Det her smager lort. Ja. Køb det, hvis I gerne vil have lort. Altså, Mads, vi klarede det sgu da godt i forhold til alle de andre bilbusser challenge, jeg har set. Ja, jeg har kun spyttet 2 ud, men der er en, der spiste dem for mig. Jeg spiste sgu. Fuck, det er det spyt. Ja, prøv at se det. Ja, video er fint. Eller den lugter. Man kan lugte den. Farvel. Og abonner.